Shift. Love sin çocuğu. Jeg bare lige have at vide. Den der Missouri har bare ingenting i livet. Han må rigtig gerne dø. Skyd nu på det stykke lort. Det er ham der. Ikke nej. Hvis jeg har secondary hit, så kan jeg ikke have den. Ja. Det er ikke lige, hvad der skete med deres Shannard. Og der var også pænt ikke glad med her. Deres Essex er der. All stations, protect that target. Good luck, everyone. Thank you. Affirmative. Welcome to Warfare Gang. This is a stream test. I don't know if it's okay, so tell me if something is wrong with the graphics or something. Republikken, altså hvad skal han derinde alene? Buffering, whatever. Det er det der igen, hvor jeg bare sådan tænker, jeg er død. Jeg er selvfølgelig død. Som en idiot. Engine boost activated. Attention on deck! This is for you new people. I only have one rule. Everyone fights, no one quits. What's up, man? You don't do your job, I'll shoot you. You get me. We get you, sir! Well, back at what deck? Yeah, fuck. Well, there's keeps ligger sig around der. Du kan ikke kunne smoke noget. Hvad? Du kan ikke kunne smoke noget. Nej. Ja, jeg synes det er lidt useless, fordi at når man skyder, så... Ja, måske...
bare kaste den. Og det der pisse fly, så gør det da lige en del i hvert fald for at engine boost deactivated. Jup, der igen. Ingen af mig har mig. Hvorfor ser kurfusten? Han kan bare skyde mig. Nej, så kan jeg ikke lide med at rette mig, hvis vi har ikke. Ej, fuck. Altså, ja. Det her er fedt, det her. Klap den op, eller hvad? Enemy battleship foundered. Off to a great start. Det kan vi bare her, ikke? Ja, vi kan ikke gøre noget, der er ikke vil skyde på noget. Altså, det er bare ikke. Lav vores anden del her, ikke? Åh, hvor er det, altså, det er kraftigt. Det er ikke en. Do not let the enemy take the area. Ganske. Smoke one of those. I'm about to get it. Yeah, I have one. Oh, I have one spam. This is so sweet. I might have kills today. Torpedoes to port. Too frustrated up to here. Requesting assistance. Nej, han blev fascinatet. Yes. Vi skal tage til hjemme her. Kom. Fire og 78.000 skade. Kommer foran nu, når jeg sætter mig rundt. Tror du det? Ja, måske. Det er simpelthen som om. Jeg kommer bare sætter mig foran. Jeg er godt i gang med at blive conquered her. Ja, jeg er sikker på ind i B. Der er igen nok. Lille. Jeg er located, så han er tæt på. Jeg behøver intelligence data. Affirmative. Mere. Der må så Sasha jo... Kom nu, Sasha. Vi skal bare sænke et eller andet. Jeg er besat sunket nu her. Jeg er død.
Jeg skal selvfølgelig sænke sig den der lort der. Der. Jeg holder, at vi kan vinde. Ja, jeg bliver sunget. Gør noget. Hvor sekund. Ja, den stopper bare. Ja, er på det. Ja, så taber vi med så få min egen, eller hvad? På nullet. På nullet. Ja, vi har... Nå, jeg har ikke flere spil i mig. Så ej, det er også bare en lort, der... Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6 slag, siden jeg crashed, og 6 af dem ned. Ja. Altså... Tænk noget... Jeg gav 170.000 af det der spil. 3. 3 skib, så nå, jeg vil hoppe af. Ja. Tak for spillet, du må prøve i morgen. Ja, hej. Hey. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. Teammate, I need your support. I need intelligence data. I need intelligence data. Attention, reporting the target position. The enemy is about to win. Engine boost activated. Torpedoes to port. Torpedoes to port. Torpedoes astern.
your support. Engine boost deactivated. Torpedoes, dead ahead. Main turret critically damaged. Problem solved, sir. The ship is on fire. Battle ends in 5 minutes. Our victory is in sight. Of a strategic target. We've sunk an enemy destroyer. Torpedoes, dead ahead. Damn it!